Først. Faraoen reagerer oldtidens Egypten og bliver tilbedt af sin undersåt. Tjeneren kommer ind med vin til faraoen og tilbeder sin konge. Morderen hælder gift i vinen og sniger sig ud igen. Faraoen bliver tørstig, og tjeneren giver sin farao koppen. Faraoen falder meget pludselig død om. Kvinder, der slår sig selv, bærer ham hen til balsamøren. Og balsamøren hiver faraoens hjerne ud af næsen med en krog. Bagefter skærer balsamøren et snit og tager resten af indvoldene ud. Herefter lægges faraoen i en lage i 70 dage og bliver derefter mumificeret. Faraoen bliver båret hen i sin pyramide, hvor han vil stå i en trækiste til sin dages ende.